Torini fik en god idé. Helt dag skole, nu skal I bare se. Jeg har manden, smart som bare fanden. Han hedder Michael. Vi snakker om Michael Ziegler. Hvem har aftalt en hemmelig masterplan? Hvem er Thatchers allerstørste fan? Er det Løkke eller Christian Tulsendal? Nej, det er Michael. Vi snakker om Michael Ziegler. Hvem kan trylle i en krisetid? Hvis vi siger, de laver ikke en skid. Kassen på 16 timer i klassen. Ja, det kan Michael. Vi snakker om Michaels 12-tal. Helle Thorning har reformer klar. Uden tøven var ordren mere at spare. Der er kun én rigtig vej, siger Margrethe V og jeg. Flere timer i skolen giver klogere børn, så nu må lærerne tage en ekstra tørn. Den klarer Michael. Vi snakker om Michael Ziegler.